Siden jeg har fået min nye robot Tessa, der er min madstil blevet lagt fuldstændig om. Hun havde en helt ny opfattelse af, hvad god mad var. Derfor synes hun også, at jeg skal spise helt vegansk nu. Det er mandariner, vindruer, pærer, æbler, hindbær. Især sørger hun for, at jeg får en masse nødder. Da der er en masse vigtig næring i dem. Det er sådan noget som tørrede dadler og aprikoser og mandler. Ja, også nogle af dem med salt på. Og så chokolade. Mindst én gang om dagen, så får jeg en lækker smoothie. Enten er den af grøntsager, eller også er den af frugt. De smager vidunderligt. Og med en god, stærk blender, ja, så tager det altså ikke lang tid om at lave sådan en. Frugter, der kan komme i, når det er sådan en frugtsmoothie, det kan være sådan noget som banan og dadler og forskellige bær. Og så cashewnødder. Det gør, at det bliver sådan lidt, jeg ved ikke, flødeagtigt eller sådan. Og så er der lidt vand i. Det er bare det. Jeg må indrømme, at se maden blive til helt fra bunden, det er altså stærkt tilfredsstillende. Jeg kan jo se, hvad det er, jeg får. Hun laver de lækreste retter til aftensmad. For eksempel så kan hun lave ærtebøffer med bulgursalat. Det er en af mine favoritter. Som navnet siger, så består ærtebøffer jo først og fremmest af ærter. Og så er kogte kartofler og løg og havregryn og rasp. Det bliver alt sammen ældet sådan dejligt sammen til en fars og krydret med salt og chilipulver. Og til sidst så bliver det lige stegt i en gang god olivenolie. Bulgursalaten er en rigtig sommersalat. Sådan rigtig frisk og lækker. Den består af kogt bulgur, tomater og mandler og løg. Og så en masse persille. Og henover den her blanding, der laver man lækker dressing af citronsaft og rapsolie og hvidløg og salt. Det smager af sommer. Til at begynde med, der var jeg meget skeptisk. Altså jeg spekulerede sådan på, om jeg fik mad nok til, at jeg også kunne blive mæt og forblive mæt. Og fik jeg nu også alt det, som min krop havde brug for af mineraler og vitaminer og proteiner og hvad det nu ellers er, vi skal bruge. Men det har Tessa sørget for. Altså, jeg får D-vitaminer og B12-vitaminer ved siden af, fordi veganerkosten, den går ikke hen og dækker lige de to. Men ellers så er jeg komplet dækket ind. Ja, hun måler det også konstant, så jeg er da helt tryg ved det. Og så smager det bare så godt.